I supermarkedet. Undskyld, hvor finder jeg frisk frugt? Frugten er lige derovre til venstre. Har I også bananer på tilbud? Ja, bananerne er nedsat i dag. Hvor står tomaterne? Tomaterne er på hylden ved siden af agurkerne. Har I også danske varer? Ja, vi har mange danske produkter. Hvor finder jeg mælk? Mælken er i køledisken helt bagerst. Har I laktosefri mælk? Ja, den står lige ved siden af den almindelige mælk. Hvor er brødet? Brødet finder du ved borderdisken til højre. Har I fuldkornsbrød? Ja, vi har flere slags fuldkornsbrød. Hvor er pastaen? Pastaen er i gang 3. Har I spaghetti? Ja, spaghetti står øverst på hylden. Hvor finder jeg kaffe? Kaffe er i gang 5 ved drikkevarerne. Har I malet kaffe? Ja, der er flere mærker. Hvor kan jeg betale? Du kan betale ved enhver kasse foran. Kan jeg betale med kort? Ja, kortbetaling er mulig overalt. I toget. Undskyld, er denne plads ledig? Ja, du kan bare sidde her. Kører toget direkte til centrum? Ja, det er der om cirka 20 minutter. Ved du, om der er en bistrovogn? Ja, den er 2 vogne længere fremme. Hvor kan jeg få min billet tjekket? Konduktøren kommer snart gennem vognen. Må jeg stille min kuffert heroppe? Ja, hylden er til det. Kommer dette tog tit for sent? Som regel er det punktligt. Er her altid så fyldt? Morgen og aften pendler mange. Er der wifi i toget? Ja, men nogle gange er det lidt langsomt. Kan du sige mig, hvor toilettet er? Helt bagerst i vognen på højre side. Stopper toget også ved lufthavnen? Ja, det er næste stop efter centrum. Ved du, om man kan købe noget at drikke her? Ja, der er drikkevarer i bistrovognen. Hvor lang tid tager jeg turen i alt? Cirka 1 time og 15 minutter. Kan jeg lade min mobil her? Ja, der er sit stik under sædet. Er der mange forbindelser i dag? Ja, der kører mange tog fra centrum. Hos lægen. Goddag, jeg har haft stærk hovedpine siden i går. Sid ned, jeg ser på det med det samme. Har du også målt feber? Ja, den er kun lidt forhøjet. Kan smerten komme fra stress? Ja, det er meget muligt. Skal jeg blive hjemme i dag? Ja, ro er meget vigtig for dig. Har jeg brug for en recept? Ja, jeg giver dig et mildt smertestillende. Hvornår skal jeg tage tabletterne? Tag en om morgenen og en om aftenen. Skal jeg drikke meget? Ja, drik mindst 2 liter vand. Skal jeg spise lidt, selvom jeg ikke er sulten? Ja, noget let som suppe eller frugt er godt. Kan jeg arbejde igen i morgen? Vent og se, hvordan du har det. Skal jeg bestille en kontroltid? Ja, kom igen om 3 dage. Må jeg gå en tur? En kort tur er okay. Er der noget, jeg skal undgå? Ja, ingen sport og ikke lang skærmtid. Kan jeg gøre noget mod spændingen? Varme på nakken hjælper tit godt. Hvor længe tager det at blive frisk? Oftest 1 til 2 dage. Skal jeg være bekymret? Nej, symptomerne virker milde. Slap bare af. På restauranten? God aften. Har I et ledigt bord? Ja, der ved vinduet er en plads til 2. Må jeg se menuen? Tak. Selvfølgelig, her er vores menukort. Har I dagens ret i dag? Ja, vi har pasta med grøntsager og friske krydderurter. Kan du anbefale noget let? Den blandede salat med kylling er meget populær. Har I også vegetariske retter? Ja, flere for eksempel grøntsagssuppe og grøntsagstærte. Hvordan er suppen i dag? Den er frisklavet og meget aromatisk. Har I stille vand? Ja, vi har små og store flasker. Hvor finder jeg desserterne i menuen? De står på sidste side helt nederst. Er chokoladekagen meget sød? Den er sød, men ikke for tung. Kan jeg bestille min mad uden løg? Ja, vi kan ændre det i køkkenet. Hvor lang tid tager tilberedningen cirka? Cirka 15 minutter. Kan jeg bestille mere senere? Selvfølgelig, sig bare til. Hvor kan jeg betale? Ved kassen foran eller direkte ved bordet? Tager I også kort? Ja, alle almindelige kort. Kan du bringe regningen? Ja, jeg kommer med den straks. På hotellet.
Goddag. Har I et ledigt værelse? Ja, vi har et dobbeltværelse med balkon. Er værelset roligt? Ja, det vender mod gården og er meget stille. Hvad koster en nat? En nat koster 600 kroner med morgenmad. Er der wifi på værelset? Ja, wifi er gratis i hele hotellet. Hvor kan jeg spise morgenmad? Morgenmaden er i restauranten i stueetagen. Fra hvornår er der morgenmad? Fra 7 til 10 om morgenen. Er der også varme retter? Ja, rødrej og friske boller hver dag. Kan jeg lade min bagage stå her? Ja, vi har et bagagerum ved receptionen. Hvor er elevatoren? Elevatoren er lige til højre for lobbyen. Har I et bykort? Ja, jeg giver dig gerne et. Er der et fitnessrum på hotellet? Ja, i kælderen finder du et lille fitnessrum. Hvornår kan jeg tjekke ud? Til klokken 11. Kan jeg tjekke ud senere? Ja, sin udtjekning er mulig. Hvordan kommer jeg bedst til centrum? Med letbanen lige foran hotellet. Hvor kan jeg betale? Lige her i receptionen. Ved billetskranken. Goddag. Hvor kan jeg købe en billet? Du kan købe billetten lige her ved skranken. Går der et tog til København i dag? Ja, det næste tog kører om en time. Findes der også et hurtigtog? Ja, Intercity-lyn kører klokken 11:30. Er hurtigtoget meget dyrere? Det er lidt dyrere, men også hurtigere. Hvor lang tid tager turen? Med Intercity-lyn cirka 4 timer. Kan jeg reservere en vinduesplads? Ja, jeg kan lave en reservation til dig. Hvad koster reservationen? 3 kroner per vej. Er der et tilbud for ud- og returrejse? Ja, orangebilletten er tit billigere. Skal jeg printe billetten? Nej, den digitale billet på mobilen er nok. Hvor finder jeg køreplanen? Køreplanen hænger lige der på væggen. Er der forsinkelser i dag? Indtil nu er alle tog til tiden. Hvor kører toget til København fra? Fra spor 7. Hvor tidligt skal jeg være ved sporet? 10 minutter før er fint. Kan jeg betale med kort? Ja, kortbetaling er muligt. Får jeg en kvittering? Ja, jeg printer den sammen med billetten. I fitnesscentret. Undskyld, hvor kan jeg melde mig til? Tilmelding er foran ved disken. Skal jeg have et medlemskort? Ja, du får straks et nyt kort. Hvor er omklædningsrummene? Omklædningsrummene er til højre ned ad gangen. Er der skabe? Ja, du kan bruge dig et frit skab. Hvor finder jeg løbebåndene? Løbebånd står i første rum til venstre. Er der mange folk i dag? Nej, det er ret stille. Kan jeg også bruge vægte her? Ja, bagst er der mange håndvægte. Har I vand til at fylde flasken? Ja, der står en vandautomat ved indgangen. Hvor er holdsalen? Holdsalen er på første sal. Er der en yogatime i dag? Ja, en starter klokken 16. Må jeg strække ud før? Selvfølgelig, når modområdet er til det. Skal jeg have lyse såler på mine sko? Ja, det kræver vi her. Kan jeg spørge en træner, hvis jeg behøver hjælp? Ja, en træner viser dig i altid i centret. Hvor længe må jeg blive? Så længe du vil, vi lukker først klokken 10. Hvor kan jeg betale? Ved disken ved udgangen. I parken. Undskyld, ved du, hvor legepladsen er? Ja, den er lige bag de store træer. Er der også en gåstige her? Ja, hovedstien går rundt om søen. Kan man lege både på søen? Ja, der er en udlejning ved den lille bro. Er stien godt oplyst? Ja, især om aftenen er der mange lamper tændt. Må man grille her? Kun på græsset ved pavillonen. Hvor finder jeg toiletter? Toiletterne er til venstre ved indgangen. Er der mange hunde her? Ja, mange går tur med deres hunde her. Er caféen i parken åben? Ja, til klokken 18. Kan man købe kage der? Ja, der er kage og små snacks. Hvor er det bedste sted at læse? Mange kan lide bænkene ved vandet. Er der skyggefulde pladser? Ja, under de gamle egetræer er der meget skygge. Må jeg jogge her? Selvfølgelig med stien er ideelt til at jogge. Er parken sikker om aftenen? Ja, der er mange mennesker ude. Er der også en cykelsti? Ja, den går langs kanten af parken. Hvor er udgangen til bymidten? Lige ud så til højre gennem porten. På Torvemarkedet. Undskyld,
Hvor finder jeg friske grøntsager? Foran til venstre er grøntsagsboderne. Har I tomater på tilbud i dag? Ja, de er meget friske og billige. Hvor kan jeg få kartofler? Ved boden lige ved siden af blomsterne. Har I også lokale varer? Ja, meget kommer fra gårde i nærheden. Kan du anbefale æbler? Ja, disse røde æbler er meget søde. Hvor findes der frisk fisk? Fiskeboden er for enden af markedet. Er fisken frisk i dag? Ja, den kom i morges. Hvor finder jeg ost? Osteboden står lige bag brødboden. Har I gedeost? Ja, vi har flere slags. Er der også oliven? Ja, ved den middelhavsbod til højre. Må jeg smage her? Ja, mange sælgere giver små prøver. Hvor kan jeg købe krydderurter? Urter finder du ved boden med grønne kasser. Har I frisk basilikum? Ja, basilikumen dufter meget. Kan jeg betale med kort? Nogle boder til kort, andre kun kontant. Hvornår lukker markedet? I dag kl. 13. Hvor er udgangen? Der foran ved de store parasoller. Hos frisøren. Goddag, kan jeg få en tid i dag? Ja, om cirka 10 minutter har jeg tid til dig. Kan du venligst vaske mit hår? Selvfølgelig, vi starter straks med vasken. Klipper du også de spidserne? Ja, jeg klipper kun et lille stykke. Kan du gøre håret lidt kortere? Ja, men jeg lader nok længde, så det falder pænt. Har du erfaring med fint hår? Ja, jeg arbejder ofte med fint hår. Kan du også lave etager? Ja, lette etager vil passe godt. Bruger du en mild shampoo? Ja, vi bruger en meget skånsom shampoo. Kan jeg få det føntørret bagefter? Ja, jeg føntørrer håret efter klipningen. Hvor lang tid tager klipningen? Cirka 20 minutter. Kan jeg tage mine briller af? Ja, jeg lægger dem sikkert til side. Får jeg lidt spray til sidst? Ja, jeg fikser frisuren let. Har du også hårkur? Ja, vi tilbyder flere plejekurer. Kan jeg prøve en kur? Ja, en kort maske er mulig. Hvor tit bør jeg komme til klip? Omkring hver 8. uge. Hvor kan jeg betale? Lige ved kassen foran.